Er du pusheren? Alex. Jeg vil gerne... Alex. Kenning? Goddag. Ryger du stoffer? Jeg ved ikke. Er der nok der? Skal der mere til? Fuck. Den er fandme god, den her. Har du sådan en alder, jeg kan låne? Alex! Har du en alder, jeg kan låne? Alex er blevet pusher. Jeg er på her. Kæft. Kæft, det er god, den her, men... Er du blevet... Fuck, den lufter godt, mand. Ej, Alex. Og du har en gun? Jeg kommer tilbage igen. Move din. Oh my god, det så jeg lige ind på. Fuck, den er god. Alex, du er fandme en god pusher. Oh yeah. Ja. Oh my god. Den er fandme sur, den her. Kan I få en sødere model? En sødere model, den er lidt stærk, den her. Der. Så bare gå ud. Ja. Oh my god. Der synes jeg, den snakker. Ja. Som jeg nok ved, så er grunden til, at jeg røg hest, det var simpelthen, at jeg havde ikke gjort normalt. Jeg havde ikke en hobby. Jeg skal have en hobby. Og det var så lige det, jeg manglede, og så var det så, at jeg begyndte at ryge hesten. Jeg stod mig derovre, havde han selv med det, men altså, ellers plejede jeg bare at tage sådan en rulle her. Nogle hestblade, rulle dem, og ryge dem. Det holdt lige så lang tid. Jeg skal have en, der holder i et år. Og det er altså godt. Jeg solgte nogle penge, og jeg er rigtig lige over her. Jeg skal lige hente nogle penge til. Ja. Det er da mærkeligt. Og nu får jeg mig at se. Wow. Er du klar derovre? Så har vi en god for penge. 2 minutter. Så en god til penge her. Vil der nogle penge? Nej. Ja, de er gode dem her. Men du ved, Alex, kan vi tælle dig nogle af de her blade her? Godt. Ja. Det har bundt til smag. En eftersmag, der minder lidt om... chokolade. Så en chokolade-hobby. Det skal vi have brug for. Den er selv. Jeg... Hvor er min ekstra pizza? Forsigtigt. Så er jeg nødt til at købe det for mig. Jeg ryger højre for dig. Yeah! Den er færdig. Den er perfekt, den her. Hvad skete der egentlig? Hvad skete der egentlig? Hvad skete der? Hey, jeg er sikker på, den er god, den her. Den lugter lidt. Klumpigt. Skal der lige tændes? Du, skat. Han betalte på din lighter. Og hvor er den nu blevet? Ja, hvor fanden min lighter henne? Giv mig min lighter. Tak. Ej, det er en lighter i den her. Alle sammen. Ej, se det der. Oh my god. Jeg smutter lige ind på det. Igen. What? Den skal lukkes, den der. Nu skal jeg igen.
Fuck, hvor. Den er her. Åh, nej. Ja, han venter. Lad ham være. Hvad nu? Ja, jeg sælger, mand. Fuck, den er god her. Vil du smage den? Smag den. Den er fucking god. Smag den. Du tabte den ikke, vel?